Hej. Som du sikkert har set i den film her, så handler det her om om den her TFO's BVK-stang. Temple Fork Outfitters BVK-stang, som er en stang, jeg har fisket med en del her i foråret, og jeg må kunne sige, at jeg er yderst imponeret. Jeg har altid hørt godt om det her, og har en del kammerater, der har fisket med dem og sådan nogle ting, og også selv kastet med dem fra tid til anden. Men efter jeg har fået dem i butikken, så har jeg købt en til mig selv, og så gået rundt og fisket med den her ude på kysten, for ligesom at være helt sikker på præcis, hvad er det for nogle ting, og nu ser jeg ligesom selv i min butik. Og jeg må skulle sige, at jeg er dybt imponeret af det her. De her stænger er for det første bygget rigtig, rigtig fint. Der sidder nogle gode løsdele på. Der sidder nogle gode skydeøjer. De har den rigtige størrelse og alle sådan nogle ting der. Klingen er flot grøn og sådan noget. Der sidder også en ganske, ganske fornuftig hjulholder på og sådan noget. Hvis man skal udsætte en lille smule kritik, og det synes jeg, at man skal, så er det, at korken på de her stænger ikke altid er helt så god, som man kunne forvente. Eller jeg ved ikke, om man kan sige forvente, men det er i hvert fald det sted, hvor der måske kan være en finger at sætte på nogle af de her. Udover det, så kaster de her stænger bare fuldstændig fantastisk og fuldstændig fænomenalt. Jeg er simpelthen jeg er dybt imponeret over, hvor godt de her de gør det. Som sagt, så har jeg gået og fisket med den her en del gange på kysten nu her, simpelthen for at få alvor sådan ligesom at teste det igennem. Og den præsterer bare gang på gang i vind og med skydehoved og med VF-liner. Den kaster bare fantastisk. Og det er sådan set bredt over hele linjen. Alle de forskellige klasser kaster rigtig, rigtig fint. Så til dem har jeg min butik, og dem er jeg sgu stolt af at have min butik, og rigtig, rigtig glad for at have min butik. Glad for at sælge, fordi jeg ved, at når nogen køber en af de her stænger, så bliver de glade for dem, fordi det er fiskestænger, som virkelig, virkelig kaster godt, og som kaster meget, meget bedre, end man egentlig skulle regne med af en stang til hvad skal man sige, den her pris. For det er min helt klare overbevisning, at de her stænger sagtens skal følge med stænger, som måske også koster 2.500, og måske også koster 3.000 faktisk. De gør det virkelig, virkelig godt. De er produceret i Korea, som er der, hvor hvad skal man sige, de fleste andre mærker også er produceret. De fleste andre, hvad skal man sige, mellem prisleje stænger. Også stænger, som koster 3, 4, 5 og 6.000. Scott og Sage og sådan nogle ting er produceret i USA, og det betyder noget i forhold til prisen. Men de her, de er lavet i Korea, så de lavede det helt rigtigt sted. Der er et rør med til. Der er en garanti, som hedder, at hvis man knækker en del, så kan man købe en ny del for 200 kroner, fordi det er simpelthen det, det koster at få den sendt ud fra. Firmaet ligger i USA, så få sendt dem fra USA, og så er jeg så herover. Men uden problemer, så får man det bare byttet. Det er faktisk en fordel tit. For meget ofte med nogle af de andre, sådan, hvad skal man sige, større og dyre mærker, der ser man nogle gange, at det simpelthen tager rigtig, rigtig lang tid for de her stænger. Først at skulle sendes til USA, så finde en del til, og så tilbage igen og sådan noget. Jeg har oplevet selv at vente et halvt år på en fiskestang, og det er sgu træls. Det her, der går jamen 14 dage, 3 uger eller noget i den stil, i de fleste tilfælde, det jeg har i hvert fald ikke oplevet andet end det, og så kører det sådan set bare. Jeg har så også valgt at lave de her TFO BVK-stænger som et sæt, og der har jeg valgt at sige, at jeg er udmærket klar over, at der findes mange sæt på markedet, som formodentlig også er rigtig, rigtig meget billigere end det her, men det har jeg simpelthen valgt ikke at have i min butik, for jeg synes ikke, det giver mening, at man som, hvad skal man sige, som fluefisker, i hvert fald for alvor, hvis man satser på, at det her det er noget, man skal prøve, noget, man virkelig skal til at gøre, at man så køber noget grej, som er så relativt ringe, som nogle af de her sæt, jeg har set rundt omkring, er, at man aldrig nogensinde kommer i gang. Så de her sæt, de koster lige på den anden side 3.000 kroner. Til gengæld så får man også et Waterworks hjul, som er super, super solidt. Det her, det er Lamson Liquid hjulet, som jeg har solgt en del af, og som det virker sgu bare. Jeg har faktisk fisket med præcis det her sæt. Så når jeg siger, at jeg har fisket med stangen, så er jeg fisket med det her hjul, og så også den line, der hører til. Det her hjul er solidt og pålideligt og sådan noget. Det er et støbt hjul, derfor så gør det jo så også, at prisen bliver holdt nede. Og på det her har jeg så valgt at sige, at der sidder en VF-line. Typisk en VF-line fra Rio. Hvis man har lyst til måske at få et skydehoved eller noget i den stil i stedet for til nogle af de her sæt, så kan man også godt det. Så skal man bare lige sende mig en mail på Daniel. DanielDholm@gmail.com eller fange mig på telefonen inde på webshoppen, så kan vi snakke sammen om der måske var en anden line, man hellere ville have, eller skydehovedsystem eller et eller andet stil. Så finder vi ud af det. Så finder vi ud af at få det til at passe. Men som udgangspunkt, så hænger der en VF-line med til, fordi en VF-line er det, der er nemmest at lære at kaste med. Og så er det forfang. Og jeg gør selvfølgelig det, at jeg sætter alting sammen, så jeg spoler baglinen på. Jeg binder de rigtige knuder personligt selv mig mellem baglinen og fluelinen. Og så sætter jeg et forfang på, og der er også bundet den rigtige knude. Så det eneste, du i princippet skal gøre, er at sætte en spids på,
binde en flue i enden, og så gå ud og kaste med det her. Og så kan du stole på, fordi jeg ved, hvordan man gør det her, at det her det er sat rigtigt sammen, og det bare virker. Og det synes jeg da også har en værdi, for jeg har delt ned med oplevet mange gange med folk, som er relativt nye i det her, som kommer, så har jeg for eksempel set en del eksempler på, at deres VF-line vender forkert. Eller at knuderne, der er bundet, aldrig nogensinde har været knuder, som altså, kan bruges til fiskeri, men bare har været sådan noget håbløst magtværk, nogen har skruet sammen i ja, et eller andet baglokale et eller andet sted. Jeg ved, hvordan man gør det her, og jeg gør det rigtigt. Det er selvfølgelig også noget af den service. Samtidig, så når man køber sådan et sæt her, så er det billigere, end hvis man købte de enkelte dele hver for sig. Og det er ikke sådan noget hokus pokus, et eller andet før pris 6.500, og nu koster det kun 3.000 og trylle rylle og sådan noget. Jeg sælger alle de forskellige dele, som det her sæt består af i min butik. Jeg vælger så at sige, hvis man er ny og gerne vil i gang med at fiske med flue, så synes jeg sgu det er okay, at man kan komme i gang og så spare en lille smule penge. Derfor så, hvis man køber sættet komplet, så er det billigere, end hvis man køber de enkelte dele hver for sig. Så det var sådan set bare lige det, jeg ville sige. Som sagt, jeg kan kun anbefale den her stang, og jeg er meget, meget glad for at have tonset løs med den her på kysten. Og der er flere gange, hvor jeg... Altså, når først jeg kom i gang, så har jeg sgu glemt, at det er den her, jeg fisker med. Men det kan så også godt være, at det er bare fordi, at jeg meget ofte kan være en lille smule intens, når jeg går og fisker. Men det kaster sgu bare, det kører bare, det hamrer det bare sted. Så TFO, hvis man er i tvivl om hvordan det overledes, så er det i hvert fald et rigtig, rigtig godt bud til en rigtig, rigtig fornuftig pris. Det var bare lige det. Knæk og bræk.